Goddag. Jeg leder efter bedstemor Mumsens hus. Bedstemumse. Kunne du lige holde op med at synge et øjeblik? Nej, jeg kan ikke, jeg kunne. Men en heks fra bjerget har fortrykket mig. Det er længe siden, lille du. Så alt, hvad jeg siger, det skal synges nu. Alt, hvad du siger? Nemlig ja. Du talte jo lige. Lige nu. Gjorde jeg? Gjorde jeg det? Bedste? Hallo? Hvem er det? Det er Rødhætte. Jeg er på vej ud til dig, jeg... Åh, kæreste barn, det går altså ikke. Jeg er ved at stryge dækservietter. Bedstemor, bedste, hvad sker der? Jeg må løbe pusling. Banzai! Åh, nej. Herre Gæde, min bedstemor er i knibe. Jeg må finde en vej udenom bjerget, hurtigt. Så er du kommet til den rette gæde. Åh, skønt. Mere sang. 37 år er gået, siden heksen svang sin stav. Ja, det ved jeg godt. Hun sagde, vil du tale, så syng, det er mit krav. Men når man altid synger, bliver folk om frikvarter. Så derfor flyttede jeg til hytten her. Ja, det er fint, men på bjerget skal du frygte, det du ikke har forudset. Så den her gamle gen ser værberedt. Flasker og horn til nøgler, det er smart. Jeg har horn, som man kan dreje på, til billedet bliver klart. Jeg har horn til dumme dåselåger, horn med hår, det er fedt. Der er knæ med plads til mange horn, jeg er altid godt beredt. Kan du ikke hjælpe mig med det? Vær beredt, det ord skal vi have spredt. Det ord skal vi have spredt. Vær beredt, vær beredt, vær beredt. Det du ikke har forudset, kan koste dig dit liv, så vær beredt. Hold arm og ben i de vogn under hele turen. Jeg var beredt!